Du træner for alvor sammen med holdet igen, og var også i truppen i første omgang i weekenden. Hvad er status på dig? Jamen, status er, at jeg er 100% fit for fight nu. Selvfølgelig går der måske noget tid, inden jeg spilmæssigt bliver 100% fit, men jeg synes, det ser rigtig godt ud, og jeg føler mig klar. Hvad betyder det for dig at være med tilbage nu efter det afbræk, du har haft med en skade? Jamen, det betyder selvfølgelig utrolig meget. Det betyder selvfølgelig utrolig meget. Det har været svært at se udefra. Selvfølgelig vi har tabt 3 kampe, men samtidig er det også frustrerende, at man ikke har kunnet hjælpe på banen. Så jeg glæder mig utrolig meget til at kunne komme ind og bidrage med det, jeg nu kan. Hvor meget det er i første omgang, det må tiden vise jo. Men det her med, hvor langt du er fra, hvad du kan bidrage med, hvor føler du, du står? Det er klart, at efter du har været 6 uger ude, så er det klart, at der går noget tid, inden at du rammer dit topniveau igen. Det siger sig selv, men jeg håber, at jeg kan komme ind og bidrage med noget alligevel. Det er i hvert fald det, jeg forsøger at træne mig til nu. Og i fællesråd med fyser og så videre, så må vi jo se, om jeg kan starte ind på søndag, eller om Mariel synes, det er klogest at vente. Det ved jeg jo heller ikke. Så jeg føler mig bare klar til at gå ind og bidrage. Om det er 10 minutter eller 90 minutter, det er ikke op til mig jo. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.